De vil også være med. Som sædvanligt. Hej sammen og hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en opbrugte produkter. Og jeg har samlet en hel masse ting hernede i. Og jeg synes egentlig bare, at vi skal gå i gang med videoen, fordi ellers bliver den her rigtig lang, tror jeg. Som jeg plejer i de her MD's video for det nye år her 2016, så tæller jeg min værdi sammen for alle de produkter, jeg har brugt op. I maj måned, der har jeg brugt op for 413 kroner, så det er en del lavere, end hvad det var sidste måned. Men jeg tror bare ikke, at de er så dyre produkter, jeg har brugt op i den her måned. Det er ligesom derfor, at værdien ikke er særlig høj. Men jeg synes bare, at vi skal starte med make-up'en, fordi det er egentlig det, der er sjovest at se. Jeg har brugt en foundation op, og det her det er Catrice Cosmetics Nude Illusion Makeup. Jeg har den i 10 Ivory, som er den lyseste farve, men alligevel så er den for mørk til mig. Det synes jeg er meget godt gået. Men igen, det er drugstore. Jeg forventer ikke, at de har en mega lys foundation faktisk. Den her foundation, det er ikke en, jeg kunne tænke mig at købe igen, men det er baseret på, at den er middel, den er ikke life-changing for mig, men den er heller ikke skrækkelig. For mit vedkommende, der afhænger den af min Nivea Men Aftershave Balm for at ligge godt på huden. Og det synes jeg er træls, at den afhænger af en vis primer, for at den kan blive på min hud ordentligt. Så den lå ikke særlig godt på min hud, medmindre jeg brugte den fra Nivea. Så derfor kunne jeg ikke tænke mig at købe den igen, men den var god at prøve, og det er godt at prøve noget tysk makeup, fordi Catrice, det er, så vidt jeg ved, tysk. Det var sjovt at prøve noget andet makeup end det, man kan få i Danmark. Men igen, den var ikke life-changing for mig, så jeg kunne ikke tænke mig at købe den igen. Det her, det er en eyeliner fra Max Factor. Det er deres 20.000 calories. Den er tørt ud, så jeg kan ikke bruge den mere, så jeg tager den som om, at jeg har brugt den op, fordi den kan næsten heller ikke sådan spidses mere. Det her, det var bare en helt sort, sådan kol blyant. Den var super cremet, da den ikke var tørt ud. Den var ikke så god til mine øjne, fordi jeg har de her hooded eyelids, og man kan ikke se min øjenlåg, medmindre jeg kigger ned. Så hvis jeg lavede en alt for tyk streg med den her, så kom den til at transfer op i min globelinje, og det er jo bare ikke nogen, der gider at have vel. Det her det er ikke en, jeg kommer til at købe igen på grund af det, men det er en rigtig god eyeliner. Hvis du ikke har olieret øjenlåg, så vil du godt kunne lide den her, og hvis du ikke har lige så hooded eyes, som jeg har, fordi det er faktisk rigtig slemt ved mig, så kan du sagtens bruge den her, og det er en rigtig god eyeliner, og den bliver faktisk der sådan i længere tid ad gangen. Bare lige pas på med ens øjenform. Men det var god eyeliner, men jeg kunne ikke tænke mig at købe den igen. Så har jeg den her lille bitte sag, og den har jeg vist i min Finish 4x4th of July Project Pan. Jeg kan ikke spidse den her mere. Jeg er super stolt af mig selv, fordi det her det er en lip pencil. Altså det er en læbeblyant fra The Color Workshop. Det er en fin lip pencil. Den har fået mig lidt hooked på de der røde lip pencil, som jeg godt kan lide til min røde læbestifter nu. Og jeg vil nok højst sandsynligt kun have dem til min røde læbestifter, fordi hvis jeg bare har en almindelig læbestift på, så føler jeg ikke, at den holder alligevel, så jeg kan ikke rigtig se nogen nytte i det. Men den her, den holdt på min røde læbestift i længere tid, så man ikke får de der røde render ude i kanterne af ens læber, fordi det ved vi godt alle sammen, det er ikke pænt at kigge på. Jeg har købt en for W7, der har været i Danmark sidst. Jeg er også i Danmark nu forresten, så der vil jeg nok tjekke lidt mere ud med W7. Det er måske lidt ironisk, for jeg vil gerne prøve at finde den der W7 lip liner, som der er rigtig populær. Jeg aner ikke, hvad den hedder, fordi de er nemlig twist up, og den skulle man spidse, og det er jeg ikke særlig meget for, og det er også det samme med eyeliner. Jeg vil gerne have dem, der twister op, i stedet for at man skal spidse dem med blyantspidser, fordi det er bare meget nemmere. Jeg glæder mig til at prøve den der fra W7. Jeg overvejer at lave sådan en full face first impression, fordi jeg har faktisk rigtig mange nye produkter, som jeg kan teste på sådan et helt makeup look, hvis det var noget. Jeg har 2 nejlakker i den her måned, og den ene den er fra Rimmel London, og det der 60 Seconds Sky High i nummer 825. Det er bare den her turkise blå farve, og den er super flot, og jeg elsker den virkelig på min negle. Men den her, den er gooby. Jeg kan ikke rigtig få noget. Jeg kan godt få noget ud, men det tager bare sådan 10.000 codes for, at der kommer noget ud, og det bliver en ordentlig applikation. Så jeg er bare sådan, nej, jeg gider ikke mere. Jeg har andre nejlakker, som jeg elsker lige så højt som den her. Bare ikke lige en blå farve. Men den her, den stainer min negle blå. Det er ikke det værd, så jeg vil hellere få en ny blå farve, som ikke stainer min negle, som er lige så pæn som den her. Men det her, det er en super god nejlak, og den holder sådan i OK lang tid, hvis du bruger base coat og top coat og alt det der. Det var jeg ikke så god til, men hvis jeg gjorde, så holdt den i rigtig lang tid, og det kunne jeg godt lide. Så Rimmel Londons nejlakker, de er faktisk rigtig gode. Den her, det er en lille hvid nejlak fra Technique, og den er noget værd lort. Jeg kan lige indsætte billedet her, hvis jeg stadigvæk har billedet. Det håber jeg har, fordi at mine negle, de var så patchy, så det var helt åndssvagt. Det er den værste manikyre, jeg nogensinde har haft, når jeg har brugt den her. Fordi at jeg brugte 3 lag på det der billede, og alligevel så var der nærmest sådan nogle luftbobler i, og det var bare
nej. Men der er sådan en lille bitte mærke der, så jeg er cirka heroppe til, men bare sådan, nej, det går ikke, jeg gider ikke mere. Jeg har nogle andre hvide neglelakker, som jeg meget hellere vil bruge, og nogle nude neglelakker, jeg hellere vil bruge, så det vil jeg hellere bruge min tid på, end det der lort. Ja, det var lort. Skal vi lige tage den her vejen? Jeg har brugt endnu en Batiste Dry Shampoo op, og det er bare den til brunetter. I ved godt, min kærlighed til den her, den er virkelig, virkelig stor, og jeg har ikke brugt andet i meget lang tid, næsten over et år nu. Jeg vil nok blive ved med at købe Batiste. Jeg var rigtig, rigtig tæt på at købe nogle andre, men så var der ikke flere til brunt hår, så tænkte jeg, kan jeg da bare købe Batiste igen? Det er lige meget. Men det her, det fungerer, og det er perfekt for min hårfarve, fordi jeg er brunette, og det giver ikke noget hvidt skær, det er fantastisk, og den tager bare al min olie ud af mit hår på anden dagen. Fantastisk produkt, og jeg vil altid købe den her. Jeg vil rigtig gerne eksperimentere med nye tørshampoo, så hvis du har en eller anden favorit, som ikke er Batiste, leave dem ned i kommentarerne. Jeg vil rigtig gerne prøve at undersøge markedet for tørshampoo. Men du kan købe den her til 39 kroner nede normalt, så det er ikke verdens undergang. Jeg har brugt en hårfarve op. Jo, jeg farvede mit hår først i maj, så det er en måned siden, jeg farvede mit hår nu. Det er det samme mærke, som jeg brugte sidste gang, der i efteråret til at farve mit hår, og det er fra Polly Palette. Den her hårfarve, den koster 2 euro hernede. Det vil sige, at den koster omkring de 15-16 kroner, og det er, når det ikke er på udsalg. Så det er super, super billigt, og det farver mit hår perfekt, og jeg elsker den her farve, som jeg har nu, fordi den er ikke for mørk, og den er ikke for lys, og det er sådan en rigtig flot chokoladebrun farve. Så hvis du kommer til Tyskland, stok op på hårfarve, det koster 2 euro. Det er virkelig, virkelig fint. Og den her, den er med arganolie, så den er også rigtig sådan fugtighedsgørende til dit hår. Og den er bare virkelig, virkelig god. Jeg kan virkelig anbefale dem her, hvis du kommer til Tyskland. Jeg har brugt en shampoo op. Ja, den her gang der er det faktisk shampooen. Sidste gang der var det min balsam, som jeg kørte rundt i. Det her, det er Garnier Fructis Strengthening Shampoo. Og det er en fin shampoo, den gjorde ikke det vildt store for mit hår. Mit hår, det var blødt, som det skal være, det var rent. Garnier, det er fint nok. Jeg købte den her til 30 kroner eller sådan noget. Så det er billigt, og det fungerer, og der er 200 ml. Det passer ikke. Der er 250 ml sådan en her flaske. Så det er en fin størrelse, og det er en fin pris til en shampoo, synes jeg. Så det kan jeg godt anbefale, hvis det er, du leder efter en billig shampoo, som egentlig bare skal rense dit hår. Og den her, den er til fint og fladt hår, og det er det, jeg har. Jeg har virkelig fladt hår, og jeg har virkelig fint hår. Altså, den var perfekt til mit hår, vil jeg sige. Men igen, jeg vil gerne eksperimentere med nogle shampooer sådan lidt, så jeg går ikke lige tilbage til den lige nu. Jeg har brugt denne her olie op fra Kneipp. Jeg tror, det er sådan, man siger den nu. Nu tror jeg er ved at få styr på den. Den er fra Kneipp, og det er deres Aroma Pleje Shower Gel. Og så lader vi være, fordi det hele står på tysk, og jeg overgår ikke lige at oversætte det nu. Det her, det var noget, jeg troede, det var en olie, fordi det kom ud som sådan en... jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det var sådan en gul. Og så troede jeg, det var en olie, men så var der en fin følger, der sagde, at det var en shower gel, så jeg brugte den her som shower gel, og det er derfor, at jeg brugte cirka så meget her der ned til stregen, det brugte jeg på 1,5 måned, og jeg går i bad sådan 2 til 3 gange om ugen, så det synes jeg var lidt hurtigt, men det her det er også en lille bitte størrelse egentlig på 75 ml, så det er slet ikke den fulde størrelse overhovedet, men fordi den er sådan lidt oliebaseret, så vil jeg, ja, så nej. Jeg foretrækker en almindelig shower gel. Fordi det er shower gel for mit vedkommende, og min hud den er tør lige meget hvad. Jeg skal alligevel bruge body lotion bagefter, så det kan være lige meget for mig, om jeg bruger noget, der er olie i, som skulle være godt for din hud eller ej. Det er lige meget. Så har jeg nogle renseservietter, og de er fra Nivea, og det er der 3-in-1 plejende renseservietter for øjne, læber og ansigt. Og det her, det skulle være til tør og sensitiv hud. Jeg har olieret hud, så jeg har ikke tør hud, men jeg har meget sensitiv hud, og det kunne jeg godt mærke med dem her, så de... Nej, det går ikke. Jeg kan ikke fordrage dem, fordi min hud, den kløede, og den sved efter dem der. De var så hårde mod min hud, at det var helt forfærdeligt at gå igennem 25 af dem. Nej, lige præcis den der. Den går aldrig tilbage. Jeg kan ikke anbefale dem, hvis du har sensitiv hud, selvom der står, at det er til det hudtype. Lad være med at købe dem, fordi nej. Så jeg har heldigvis kun brugt 2 euro på dem. Det er ikke særlig meget. Nej, venner, nej. Jeg har brugt en Kleenex kasse op, og i den her, der var der 100 styk i. Og jeg synes, den her den var lidt sjov, fordi at der er det norske flag på, og det er ikke sjovt, fordi jeg er dansker. Men jeg synes, det er lidt sjovt, at der var det norske flag på, og så igen, deres indpakning er bare... så sød. Så ja, den her, den havde jeg på arbejde, og jeg elsker den her størrelse på 100. Så den bruger jeg til at tørre mit bord af med, til at tørre min mund, hvis jeg har spist et eller andet, eller
tage bordet af lidt mere, eller hvis jeg spildte et eller andet. Det er Kleenex, okay? Så har jeg brugt en pakke vabelplaster op. Den har taget mig 6 år at gå igennem. Ja. Jeg har brugt dem her på et par uger. Det er virkelig, virkelig voldsomt faktisk. Mig og Mette, vi skulle faktisk bare op i Freibad. Freibad hernede, det er ligesom sådan en campingplads pool areal, hvor der er en swimmingpool og en masse græs og sådan noget. Men det her, det er bare sådan 10 gange større. Der var vi en hel dag, og vi skulle gå derop, og jeg havde nogle sandaler på, som jeg har fundet ud af, at jeg ikke skal gå langt i, så jeg fik en babel på hver 30 pude ved min store tå. Det her det er godt nok til hælene, men jeg brugte den på de 2 30 puder, og der brugte jeg 4. Fordi så havde jeg dem på lidt tid, så faldt den af, så skulle jeg tage en ny på. Og så Mette, hun lånte også et par stykker, og nu er den tom. Compete, det er virkelig fantastisk. Jeg skal købe nogle nye igen, fordi jeg kan godt lide at have dem her, hvis det nu sker, at jeg får vabler ligesom før. Så det er rigtig, rigtig dejligt at have liggende. Det er vabelplaster, og Compete, det er bare super, super godt mærke. Hej. Og ja, det er lidt dyrt, men det er simpelthen det værd, og det hjælper så godt på dine vabler. Så har jeg brugt en lille creme op, og den er fra Benefit, og det er deres Moisturize Total Moisture Facial Cream. Og det her det er en lille bitte prøvestørrelse, og indpakningen den er to die for. Jeg er virkelig, virkelig vild med den. Men det her det var en lille prøvestørrelse af Benefits ansigtscreme. Jeg elsker den her, det gjorde jeg virkelig, men jeg har ikke lyst til at købe en fuldstørrelse, fordi den er expensive. Sådan virkelig expensive. Jeg fik den her i Benefits julekollektion, som jeg købte i december. Video op her. Så det var rigtig, rigtig fin creme. Den var virkelig god til at fugtighedsgøre min hud, og den var sådan meget silkeblødende, at jeg havde puttet på, og så duftede den sådan også okay dejligt. Der er parfume i, det kan jeg godt dufte, men den var rigtig god mod min hud. Jeg kunne virkelig godt lide den. Den sidste ting, jeg har brugt op, det er den her lille bitte shower dough. Det sidste, jeg har brugt op, det er denne her lille prøve fra et hotel, som jeg engang boede på. Jeg kan ikke huske, hvornår det er et år siden, i hvert fald 1,5 år måske. Det kan også godt ske. Det er mere tid siden, det kan jeg ikke huske. Men det her, det er en shower gel og en shampoo. Jeg brugte den bare til shower gel, når jeg var hjemme i Danmark sidst. Så der brugte jeg den her op, og der er stadigvæk noget i. Imponerende. Jeg havde den til at stå sådan her i en halv time eller noget. Det er en lille hotel-sample, og jeg er den der person, der tager for hoteller. I'm that person. Det var alt for den her video. Jeg håber, du kunne lide den. Hvis du har nogle yderligere spørgsmål til nogle af de her produkter, jeg har snakket om, som jeg ikke lige helt kom ind på, skriv dem ned i kommentarfeltet. Jeg vil selvfølgelig altid svare på dem. Og hvis du bare har nogle andre spørgsmål, så stil dem også ned i kommentaren. Jeg vil altid svare på dem. Jeg bliver så glad hver gang, at der er nogen, der skriver en kommentar. Hvis du kunne lide den her video, så husk at give det et like. Det betyder så meget for mig, hvis du gerne vil. Subscribe for flere videoer. Følg mine sociale medier på min Insta, der kommer lige om lidt. Og så må du bare have det rigtig godt, indtil vi ses igen i min næste video. Hej hej! Min intro, der var jeg heroppe, min første opdatering, og nu er jeg helt hernede. Så det er jeg ret excited over, at jeg allerede er nået så langt. Jeg kan ikke bruge den her op inden min finale, men jeg vil i hvert fald prøve at gøre et forsøg for at komme et godt stykke ned igen. Så det er jeg rigtig, rigtig glad for.